I dette forsøg vil vi destillere sprit fra noget vand. Det er sprit ud af vandet, der som nu begynder at spritte at koge, for det koger ved 79 grader. Så når det koger, så fordamper det, og så ryger det ned igennem røret og ned i det reagensglas, der er der, med noget koldt vand i, som så gør, at spritten fortætter sig hurtigere. Venter vi lige på det. Det fordamper noget mere. Det her, det er den samme proces, som man gør med olie, når man skal raffinere det. Så nu tror jeg, at vi har fået det der sprit. Det er fandme også helt varmt. Det rører også helvedes varmt. Det lugter i hvert fald af sprit. Er det det? Ja, det er så ret varmt. Det gør det i hvert fald. Det er sprit, det er helt sikkert. Super, det var det. For i dag. Ja.